Jeg synes, det er meget fedt. Ja, jeg vil elske at gøre det igen. Vi vil forsøge at skabe ung til ung bånd, at vise dem sunde alternativer og at udfordre deres grænser og madmod. De ristede laver er spiseklare. De er døde. 1, 2, 3. Oh ja. Nu kommer den. Vi skal lave vegansk burger i dag. Jeg tror, det her er faktisk virkelig grænseoverskridende. Er det det? Ja, virkelig ikke. Jeg går ikke. I stedet for en bøf, så er det med en svampebøf. Og ja, normalt kan jeg faktisk ikke lide champignon, men den der bøf smager faktisk okay. I dag skal vi lave kål i køkkenet med eleverne. Vi synes, det har været super fedt at få lov til at arbejde med jer. Og vi har selv lært rigtig, rigtig meget. Det har været så hyggeligt. Altså, de har virkelig været søde, og jeg vil ønske, at de var lidt mere, fordi at det har bare virkelig været spændende, og at de giver sådan god energi og sådan noget. Jeg tror faktisk, det er det der med at smage noget mad. Der, hvor vi skulle smage forskellige ting, som jeg ikke engang vidste, hvad det var. Og så gik også over min grænse. På en god måde, ja, fordi jeg smagte bare så meget som muligt, ikke? Og så håber jeg også bare, at vi måske har åbnet deres øjne for, at sundt ikke behøver at være lige med kedeligt. Sidste måned, det var stramtider. Spis hjem og så hurtigt videre. Men nu er det lige blevet den første. Tømmer kortet på det just it. Der er så mange kategorier. Tænker slet ikke på kalorier. Tænker kun på krydderier. Safran og lidt tandoori. Men hvad skal jeg tage? Der er så mange ting. Hvad tør jeg smage? Indisk er stærkt. Sushi er dyrt. Dansk er for tørt. Så jeg tror, jeg tager en bøtte.